leva hastir, holtiers, horna, tavido. Ja, måske forstod I ikke alt det, I lige hørte her, men oversættelsen af inskriptionen på det lille guldhorn er noget i retning af jeg, Læges søn af skovmanden, skabte dette horn. Vi spiller det, fordi vi i dag vil undersøge, hvor gammelt det danske sprog er. For du er stillet ind på det sted på P1, hvor vi med en gravko skræller lange striber af sprogets øverste grønsvær, og så graver vi forsigtigt videre med skeer, med spatel og morhårspensel for at se, hvad sproget gemmer på af mørke pælehuller og andre hemmeligheder. De næste 55 minutter vil jeg prøve at finde ud af, hvor langt tilbage vi kan spore anerne af det danske, som tales og skrives i dag. Og til at gøre det har jeg inviteret 3 specialister. Den første er forfatter til bogen Dansk fra nutiden til stenalderen. Han er professor i indoeuropæisk ved Københavns Universitets Institut for Nordiske Studier og Sprogvidenskab. Velkommen til dig, Thomas Olander. Tak. Thomas Olander, altså grunden til, at vi laver det her program i dag, det er, at jeg simpelthen har fået en meddelelse på Facebook Messenger. Der er en, som har henvendt sig til mig og har sagt, sig mig engang, skal I egentlig ikke lave et program om det faktum, at dansk er verdens ældste sprog? Og så må jeg jo simpelthen spørge, nu er vi i gang, kan man sige, er dansk verdens ældste sprog? Altså det vil jeg egentlig gerne give lytteren ret i, at det kan man godt sige, at dansk er verdens ældste sprog. Det kommer ind på en delt førsteplads sammen med alle verdens andre sprog, fordi man kan sige... Så det er en flot delt førsteplads. Ja, meget flot. Ja, men sagen er, at det for det første meget svært at sige, hvad man mener med, at et sprog er gammelt. Men hvis man siger, at sprogs historie ligesom går tilbage til der, hvor det hele startede... Så altså fra første gang, vi åbnede munden? Første gang, vi åbnede munden og sagde noget, der ikke bare var eller andre lyde. Altså fra vi holdt op med at gründe og begyndte at sætte ord sammen i sætninger og havde indhold, der var arbitrært, altså tilfældigt udtryk for et eller andet, at hest kunne hedde et eller andet bestemt, der ikke havde noget med, hvad en hest siger at gøre. Ja. Så tror mange, at sproget ligesom opstod én gang. Altså menneskesprog er opstået én gang. Vi ved det ikke, men det er rimelig sandsynligt. Så dansk kan på linje med alle mulige andre sprog føre sine aner tilbage til der, hvor menneskeheden for første gang oplugte munden og begyndte at sige noget begavet. Ja, det synes jeg. Ja. Relativt begavet. Ja, begavet, det ved vi. Nu ved vi jo ikke. Ja, det kommer vi måske mere ind på. Fint. Altså, nu skal vi jo høre... Min anden gæst er endnu en specialist på det her område. Han er postdoc og Ph.D. ved Københavns Universitets Institut for Nordiske Studier og Sprogvidenskab. Også velkommen til dig, Tobias Mosbæk Søborg. Mange tak. Tobias Mosbæk Søborg, altså hvis man skulle lade sprogvidenskaben sådan fyrtårn feje hen over Europa, vil man kunne slå ned nogle steder og sige, at det her sprog er lidt mindre udvasket eller lidt mindre præget af de udefra fejende horder end så mange andre. Altså findes sådan nogle sprog, findes der isolerede små sprog, som ligesom har været i stand til at fastholde en eller anden form for kerne af sig selv? Altså man kan i hvert fald sige, at der er nogen, der har levet længere et sted end andre. Altså nogle sprog er vandret ind på et område, for eksempel dansk har ikke altid været talt i Danmark. Og sådan er det egentlig med de fleste af Europas sprog. Men for eksempel et sprog som baskisk mener man har været talt i den del af Europa i meget længere tid, og er faktisk et af de eneste sprog, som er bevaret fra en anden sprogfamilie end den indoeuropæiske sprogfamilie, som vi er en del af, og som kom ind i Europa som en flodbølge. Og som sådan set omringer baskerne. Altså baskerne er en lille ø af et sprog inde i en ø i en sø af et land, som består af indoeuropæisk, eller hvad? Præcis. Vi kalder det et isolat i virkeligheden, fordi vi kan ikke forbinde det med nogen andre sprog genetisk. Og hvordan kan det være, at baskerne har været så succesrige med at fastholde deres eget sprog? Det er et meget godt spørgsmål. It's a mystery. Ja. Okay, fair nok. Godt. Jamen altså, vi har jo i den grad fuld plade af sprogeksperter i studiet i dag, fordi min sidste gæst er forfatteren til Dansk Udtale Ordbog. Den udkom sidste år. Han er fonetiker, forsker og underviser i dansk udtale ved Københavns Universitet. Også velkommen til dig, Ruben Schachtenhaufen. Mange tak. Ruben, altså kan man forske sig frem til, hvordan et bestemt ord er blevet udtalt, hvis det ikke er blevet dokumenteret på skrift eller på anden måde? Ja, det er jo det, mine gode medvirkende her gør. Så det er baseret på, at
sprog det udvikler sig efter nogle regler. Man kan konstatere, at der er nogle regler, som sprog udvikler sig efter, og når man har identificeret regler, når man ved, hvad det er landet på, så kan man komme med et rigtig godt bud på, hvordan man kan spole det tilbage på, hvor det er kommet fra. Okay, så det svarer i virkeligheden, nu prøver jeg bare på at sammenligne det med noget, som jeg synes, jeg har kendskab til. Jeg har lavet masser af historieprogrammer, ikke? Og derfor ved jeg, at der er noget, der hedder pælehuller. Og pælehuller i arkæologisk forstand er jo ikke pæle. Det er jo sådan set bare steder, hvor jorden er en lille bit smule mere mørk, fordi der er stået en egetræspæl i den, end den ellers ville være. Ikke? Og det eneste, man kan bruge pælehuller til, det er at forestille sig, jamen hvis man nu satte en stor bjælke ned i det. Hvor langt ville den kunne række? Hvor store var egetræer på det her tidspunkt? Og hvordan kunne man så forestille sig, at man byggede, lad os sige, en vikingehal, hvis pælehullerne stod med en bestemt afstand fra hinanden? Er det virkelig også det, man gør med den her metodik med sprog? Altså når I taler om, at sprog udvikler sig med bestemte regler? Kan I følge sammenligningen? Hvad siger du, Thomas? Ja. Altså, jeg synes, det er en god sammenligning, og den dækker noget af det, vi laver som sproghistorikere, men som Ruben også var inde på, så er der noget sjovt ved især lydudvikling, at det faktisk foregår efter nogle, at det foregår meget systematisk. Så hvis vi har, for eksempel på dansk, har vi ordet mus, som rimer på mouse på engelsk, men vi har også en lus, der rimer på laus, og hus, der rimer på house. Okay. Så på den måde har vi de her systematiske korrespondenser, og det er fordi lydene har udviklet sig, engelsk og dansk er jo relativt nært beslægtet, lydene har udviklet sig på en måde i dansk, og på en anden måde i engelsk, men på samme måde i hvert af de to sprog. Altså parallelt på en eller anden måde. De er ganske vist gået ud på to sidespor, men de har fulgt hinanden med samme hastighed. Ja, så hus, mus, lus. Ja, rimer på parallelle spor, kan man kalde det. Ja, præcis. Fascinating. Mit navn er Adrian Hughes, og med studiet fuld af sprogspecialister, så er jeg jo her især for at sørge for, at vi kommer til at tale om det her, og også udtale det, så de fleste, og måske ovenikøbet jeg, kan følge med. Velkommen til Klog på Sprog. Lad os prøve at få styr på definitionen af, hvad det er, vi taler om her. Altså på redaktionen har vi sagt til hinanden, at den her udgave af Klog på Sprog skulle handle om, og så kaldte vi det så det ældste danske sprog. Nu har du, Thomas, sagt det. Ja, det er det sammen med alle de andre sprog, der bliver talt i verden. Tak for det. En meget stor, meget delt førsteplads. Der er virkelig trængsel heroppe på toppen af skamlen, må jeg formode. Ikke? Men vi har så i vores redaktionelle proces, har vi kaldt det urdansk. Altså giver det overhovedet mening at tale om et sprog, som er urdansk? Ja, hvem vil svare? Vil du tage den, altså, Tobias? I virkeligheden giver det ikke ekstremt meget mening i forhold til, hvad vi egentlig mener med ur. Altså, vi kan jo godt lide at have sådan lidt stringente termer i sprogvidenskaben. Ja. Og når vi bruger termen ur foran noget, så vil det egentlig sige, at det er det fælles udgangspunkt, som ikke for det meste er belagt i virkeligheden. Hvad betyder det, at det er belagt? Som ikke er skrevet ned. Som ikke belagt er simpelthen et udtryk, I bruger for noget, der er skrevet ned. Det er belagt. Ja, og altså lige præcis med dansk, der har vi skrevet former allerede på det tidspunkt, hvor vi kan tale om, at der er et urdansk, og vi har skriftlige kilder endnu tidligere også. For eksempel i vikingetiden, det vi kan kalde for olddansk, i runerne. Ja. Det er i virkeligheden også det samme sprog som det, der bliver til svensk. Okay. Og derfor giver det måske mindre mening at tale om urdansk allerede på det tidspunkt. Så hvis jeg siger ordet urdansk, så skal man i virkeligheden forestille sig en eller anden form for grundsuppe, dengang hele verden var hav, og aminosyrene skulle finde hinanden og forsøge at skabe liv eller sådan noget den stil. Og det punkt kan man ikke tale om med dansk, fordi det vil være der må være et helt andet ursprog, som vil være det, som dansk kommer ud af. Det ved jeg ikke, om jeg vil sige på den måde. Men altså, vi har skriftlige kilder fra endnu tidligere end urdansk i virkeligheden, og derfor giver det ikke mening at tale om et rekonstrueret stadie, fordi det har vi ikke brug for at lave i virkeligheden. Men hvornår har man det første tegn på? Hvornår har man det første nedskrevne tegn på det, som senere bliver til dansk? Altså, kan vi finde det første skriftlige tegn? Der må være et eller andet, der er det første. Altså, man kan sige, det første skriftlige kilder, vi har fra vores direkte sproglige forfædre, det har vi cirka omkring år 150, hvor der er den første runeindskrift i Danmark. Okay. Og hvad står der på den runeindskrift? Det er en meget kort en. Det er, så vidt jeg husker, er det en kam. Så bliver den kort. Ja, og der står et ord, harja, som er omdiskuteret, hvad det betyder. Okay, ja. Men det kan være, at det betyder kam, for eksempel. Og så har vi da i hvert fald det ord. Men hvorfor vil man skrive på en kam, at det var en kam?
Ja, godt spørgsmål. Men altså, det er ret normalt, at man deklarerer med små indskrifter på objekter, som har været værdifulde for folk. Den her kam er blevet lavet af den her person, eller tilhører den her person. Nå, okay, så man gør opmærksom på, at her har vi en kam, det var mig, der lavede den, eller den tilhører Bente eller Jørgen. Ja, og så mangler vi desværre nok Bente eller Jørgen. Ja, okay, og katten så også. Det kan være, at vi finder den anden halvdel af kampen på et senere tidspunkt. Det kan man jo altid håbe på, når det er arkæologi, man taler om. Men selve det sprog, hvor langt kan vi gå tilbage med det sprog, som så senere hen bliver dansk, og muligvis med nogle mellemstationer, som vi selvfølgelig også skal gå ind på. Altså, hvad er det for et sprog, som kommer til Danmark på et tidspunkt, hvor, hvad ved jeg, at det hele er skov og østers, eller noget af den stil, og marsvin ude i haven, og måske blå tun, hvad ved jeg. Altså, hvad er det for et sprog, som kommer til Danmark? Igen, du er god til at stille gode spørgsmål, som vi ikke sådan rigtig kan svare på, eller man ikke kan svare på. Altså, vi ved ikke, hvad det er for et sprog. Danskere, de folk, der kommer til Danmark første gang nogensinde, det er for cirka 10.000 år siden. Nogle jægersamlere, som vi må formode ikke har været særligt talrige. De har jaget sæler og levet af fisk. Mm-hmm. Men de bliver på et tidspunkt mere eller mindre genetisk, i hvert fald kan vi se, at der kommer et nyt folk, cirka 4.000 før Kristus. Nogle bønder, der kommer til Danmark, og mere eller mindre erstatter de her jægersamlere genetisk, eller sådan i hvert fald overtager Danmark, eller det vi kan kalde Danmark. Og så igen for cirka 5.000 år siden, cirka 2850 før Kristus, kommer der så endnu en arkæologisk kultur, der bærer nogle gener med sig, der erstatter cirka halvdelen af det, der var på det tidspunkt genetisk. Så det vil sige, nu står du som sprogforsker og siger, at det, jeg støtter mig til her, det er sådan set genteknologi. Altså den helt moderne genteknologi, hvor vi sådan kan se, hvem er sønner og døtre af hvem, og hvor lange biologiske aner trækker de tilbage. Ja, det er, når du stiller spørgsmålet på den måde om Danmark, hvis du stillede et rent sprogligt spørgsmål, der kun handlede om, hvor kommer dansk fra, så havde vi nogle sproglige remedier til det, men når du snakker om, det er jo lidt et spørgsmål om, hvem var befolkningen i Danmark på det her tidspunkt, og der bliver vi nødt til at spørge genetikerne og arkæologerne. Det kan vi ikke sige så meget om sprogligt. Det er i hvert fald svært. Men hvis du siger, at der er genetiske spor, som fortæller, at det oprindelige folk er forsvundet, og det indkommende folk har en stor prævalens med generne, det lyder som om, det ikke har været særligt civiliseret eller fredeligt kulturmøde, det her. Det lyder lidt som rape and pillage, and a little bit more pillage. I like rape, eller sådan noget. Altså, hvad er det, vi er ude i? Ja, det er svært at sige. Det skal vi nok spørge arkæologerne om. Nej, okay. Det kan jo godt være, at de bare har haft tilpas meget sex. Altså, man kan sige, der er halvt af hvert stort set af de bønder, der kom ind, som var den anden bølge, der kom ind, og så den tredje bølge, som kom ind lige før eller i stenalderen. Eller lidt senere i stenalderen. Okay. Men Thomas, hvad er det for nogle sproglige spor, så vi kan forfølge? Altså, hvad er det for nogle sproglige tegn, vi ser på denne? Det er vel så en indvandring? Mm-hmm. Det er rigtig svært at sige noget om den første bølge, om jægersamlerne. Men den anden bølge, der er tegn på, altså der er en af vores kolleger, Chris Kronen, som har nogle idéer om, at det kunne være et ord som bønne og ært, og ord, der hører til bunde, altså en bønne, som altså den aflange grønne en. At de ord kunne være rester af det eller det sprog, der var der før det, der så senere blev til dansk, kom ind i landet. Så nu taler vi om helt konkrete ord, som vi siger på dansk, og som I sprogforskere har en mistanke om, og muligvis vished for, er kommet fra en kultur, som første gang har været i Danmark ved en indvandring tilbage 4.000 år før Kristi. Og I bygger det på, at det er agerbrugs udtryk, bønne, ært. Egentlig er det ikke det, vi bygger det på. Vi bygger det på, at det er svært at se, at de ord opfører sig lidt mærkeligt, og vi finder nogle ord, der ligner på andre indoeuropæiske sprog, men de overholder ikke de her lydudviklinger, som vi snakkede om før, så der er nogle uregelmæssigheder, der tyder på, at de er blevet lånt ind på et meget tidligt tidspunkt i indoeuropæiske sprog, og hvem er det mest oplagt at låne ord fra? Det er jo dem, der er der i forvejen, når der kommer et nyt folk ind, så låner man nogle ord fra de folk, der er der. Så måske skal vi lige have styr på de der indoeuropæere der, ikke? Fordi du er jo professor i indoeuropæiske sprog, og vi har også brugt ordet sådan lidt i flæng af de første 13 minutter af udsendelsen her. Altså, hvem er indoeuropæerne? Er det et sprog, som man også taler i Indien, eller hvad? Ja, altså de indoeuropæiske sprog, vi vil helst tale om folk, der taler indoeuropæisk, for at sige, at det er en sproglig definition og en sproglig term, indoeuropæisk. Og det er sådan set en kæmpestor sprogfamilie, som bliver talt af cirka halvdelen af verdens befolkning nu. Ikke så meget. Ja, det er så ikke dansk, der fylder så meget der, men engelsk
og spansk og russisk og portugisisk. Og alle disse sprog kalder vi indoeuropæiske. Ja, og en masse sprog i det nordlige Indien også, som du spørger om. Og persisk har vi i Iran og andre steder. Men i det nordlige Indien, så er der en masse indoeuropæiske sprog, som kommer fra samme kilde, som dansk også nedstammer fra. Da disse indoeuropæiske talende mennesker kom til Danmark, hvor kom de fra? Det er jo så også et godt spørgsmål, som vi faktisk igen takket være, nu spørger du igen om noget geografi, at der skeler vi lidt til arkæologerne og genetikerne især for tiden. Det ser ud som om, at de indoeuropæiske sprog, så langt vi kan spore dem tilbage, altså det indoeuropæiske ursprog, som blev talt for cirka 6.000 år siden, nok blev talt nord for Sortehavet, altså i det sydlige i Ukraine og det sydlige Rusland. Okay. Ved man, hvordan det sprog har lyttet? Altså, vi synes, vi ved det. Der er jo ikke rigtig nogen, der kan tjekke det, fordi de fleste af dem, eller alle sammen, er jo sådan uddøde for cirka 6.000 år siden. Før vores tid, kan man roligt sige. Ja. Og også før vores tidsregning ovenikøbet, ikke? Ja. Men jeg ved, du har taget et eksempel med. Kan du prøve at læse det? Jeg prøver at læse det op. Det vil jeg gerne høre. Hovey, Hjosmei, Hulknach, Nehest, så hekum stærkt, så gurhum, wakom weghed, så mekum bohorom. Okay. Altså, jeg er jo helt blank. Jeg er jo stået fuldstændig af. Der er intet ved det, jeg genkender overhovedet. Men mindre du fortalte mig, hvad du talte om. Ved du, hvad det betyder, det du lige har læst op? Ja, det betyder, et får, der ikke havde uld, så nogle heste. Den ene trak en tung vogn, den anden et stort læs. Og jeg kan godt forstå, at du ikke forstod noget, men for eksempel det ord hulknach, som jeg nævnte, det betyder uld. Og det er sådan set med en masse forskellige lydudviklinger gennem de sidste 6.000 år, har det udviklet sig til dansk uld, og tysk volde og engelsk wool osv. Ja, som faktisk er 3 ord, som ligner hinanden ret meget, kan man sige. Ja, gør de. Ja. Og der kan I finde en tråd tilbage til indoeuropæisk, at det er derfra, det kommer. Og det er et indoeuropæisk ord, fordi det er et agerbrugsord, altså det er nogle mennesker, som kan finde ud af at holde får som husdyr. Altså, det synes vi er ret sandsynligt, at de folk, der talte det her sprog, som havde et ord for uld, må have kendt til uld, så de har nok også kendt til får. Men det er faktisk lige præcis det ord, er lidt omdiskuteret, fordi arkæologerne har lidt svært ved at finde uld, der er gammelt nok. Nå. Så vi synes, de skal grave lidt dybere og prøve. Altså, det ville vi være meget lettet over, hvis de kunne finde uld, der var 6.000 år gammelt. Okay. Er der andre ord, som man ved i dansk er kommet helt tilbage fra den indoeuropæiske påvirkning? Hvad siger du til det? Der er masser af ord i vores ordforråd. Altså ord som far og at bære, at være. Betyder det, at de ældste ord, vi har i vores ordforråd, det er sådan noget, som er sådan helt basal levnedsnødvendighed, altså spise, sove, have afføring, farmor, søskende? De fleste basisord, vi har i vores sprog, de er gamle arveord, som altså, vi kan spore helt tilbage til uindoeuropæisk. Men nu nævnte du for eksempel ordet spise. Ja. Altså lige præcis det ord har ikke været i dansk hele tiden. Altså, det kan vi desværre ikke føre tilbage til uindoeuropæisk. Der er jo ikke mange, der kommer særlig langt uden at spise. Nej. Har vi ikke haft et ord for spise? Det har vi, men vi har fået et nyt ord, som er spise, som vi har fået ind fra nedertysk på et tidspunkt i middelalderen. Vi har stadigvæk det gamle ord, det gamle oprindelige ord for at spise. Vi bruger det bare i en lidt mere snæver forstand. Det er ordet æde. Æde? Ja. Nå, det var vores oprindelige om ord. at spise i visse forstande, altså når vi taler om et dyr for eksempel. Ikke? Så hvordan brugte vi ordet æde, verbet æde på gammeldansk eller olddansk? Ligesom at spise. Altså bare helt neutralt. Hvordan udtalte man det? Hvis vi går tilbage til olddansk for eksempel, så har man nok sagt noget eller æter. Nå. Ja. Nå, så lyder det faktisk svensk i virkeligheden. Så lyder det svensk, og lige præcis med de kombinationer af ord, der har svensk ændret sig meget lidt, og dansk har ændret sig en del mere. Okay. Jeg synes også lige, vi skal høre, hvordan man forestiller sig, at sproget dansk har lyttet i 400-tallet. Altså, vi fandt jo på et tidspunkt, mistede desværre også, guldhornene i 2 af hinanden uafhængige århundreder. Men altså, i 1900, man fik heldigvis lavet kopier af guldhornene, ikke? Så vi kan stadigvæk læse, hvad der stod på de oprindelige guldhorn, selvom de blev smeltet om. Nu kan I høre den afdøde professor Peter Skovtrup i en radioudsendelse fra 1976 give sin version af, hvad der er nedfældet på det lille af de 2 guldhorn. Det bliver af arkæologer dateret til det, der hedder germansk jernalder, altså cirka 400 år efter Kristi fødsel.
Hvordan man har talt den danske tunge, det kan vi jo ikke sige noget om i enkeltheder. Vi kan sige, at den lyd har været aspireret, men vi kan ikke sige noget om, hvordan tonegangen har været i de enkelte ord. Har vi haft musikalsk accent over det hele, ligesom i Sverige og i Sundeved og de sydlige øer, eller ikke? Har stødet været udviklet dengang? Hvordan kommer stødet? Og der er jo en række problemer, som man skulle først og fremmest dykke ned i og tage stilling til. Men selvfølgelig kan man jo læse op tekster fra den tid. Man kan også godt læse en runetekst. Ja, hvordan lød runesproget? Ja, ved de her guldhornene? Ja. Ja, jeg skal prøve at gøre mit bedste. Ik leva restis holtiers horna tavidor. Og det betyder? Det betyder, at jeg lægæst fra Holt, eller Holtes søn fra Holt, gjorde hornet. Tobias Mosbæk Søborg, kan du prøve at forklare mig, hvordan kan man overhovedet, hvordan er der nogen, der tør give et bud på, hvordan sådan en rune her skal udtales? Jamen for det første, så er vi jo heldige nok, at vi kan læse runerne, altså vi kan forstå, hvad det er for nogle lydværdier, der nogenlunde menes med hver enkelt rune, og så kender vi jo både til dansk, til svensk, til norsk, og så kan vi sådan nogenlunde rekonstruere os tilbage til, hvad må det fælles udgangspunkt have været. Så runeskrift skriver i grove træk alle stavelser, eller hvad? Ja. Nå, gør det. Det er jo meget heldigt, ja, kan man sige. Der er selvfølgelig, altså, det kommer an på, hvilket tidspunkt vi taler om runerne, men altså, de er ikke perfekte til at skrive forløberen til dansk, men de er okay, og de skriver i hvert fald alle stavelserne. Okay, men hvor vidt udbredt skal vi forestille os, at det her sprog, kan vi kalde det her sprog for urdansk, eller er det en eller anden form for urgermansk, eller hvad er det for et sprog, som her 400 år efter Kristi fødsel, som står på det lille guldhorn? Hvad siger du til det, Thomas Olander? Altså, du må godt kalde det urdansk, men jeg tror, hvis jeg skulle bruge sådan min terminologi og Tobias', så tror jeg, at vi ville sige, at det var måske ur-nordvestgermansk. Det bliver en lille smule teknisk, ja, okay. Man kunne måske også kalde det er lige før det er urgermansk. Nå. Det er det ikke helt, men det er tæt på urgermansk, som nok blev talt omkring år 1. Okay. Men ja. Og hvor vidt udbredt tror vi, at det her er? Jamen, altså sproget. Ja, geografisk. Det må have været temmelig vidt udbredt. Altså i hvert fald det sydlige Skandinavien og nordlige Tyskland, vil jeg mene på det her tidspunkt. Og det er, altså den tekst, der er på guldhornsindskriften, kunne i princippet også godt være et forstadie til ikke bare dansk, svensk, norsk, islandsk, færøsk, men også tysk og engelsk i virkeligheden. Så gammel er den. Det kunne faktisk stikke af i mange forskellige retninger, men stadigvæk i disse indoeuropæiske sproglige retninger. Stadigvæk inden for indoeuropæiske og det germanske sprog, alt det her. Så er der jo en anden inskription, som mange danskere kender, blandt andet, tror jeg, hvis nok, fordi det står i deres pas. Det er jo Jellingestenen, som jo er cirka 500 år yngre end den her. Den er fra cirka år 900, så vidt jeg husker, ikke? Som vi lige kan høre her, gengivet i en moderne tv-udsendelse om danske konger, så den bliver sagt på et temmelig regulært dansk. Harald konge bød gøre disse mindesmærker efter Gorm, sin fader, og efter Thyra, sin moder. Den Harald, som vandt sig Danmark al og Norge. Og danerne gjorde kristne. Altså, er der nogen her, som vil give mig et bud på, hvordan teksten ville lyde på runestenen, på Jellingestenen, hvis de skulle siges på runesk, havde sagt? Hvad siger du til det, Thomas? Ja, nu kan jeg den ikke udenad, men altså, kan du... Jeg har den næsten her, jeg tror, jeg Harald. Kan du se, den står med... Ja, Haraldur, konungur, bad, korva, kumbel, thausi, aft, kurm, fadur, og så videre. og så videre. Noget i den stil. Ja. Så det vil sige her i 900-året, som jeg mener er sådan i grove træk i begyndelsen af vikingetiden måske, eller måske er det også midten af vikingetiden, det skal jeg ikke lige kunne sige, skyd mig. Det lyder jo stadigvæk ikke dansk, vil jeg sige, vel? Eller hvad? Nej. Det kommer an på, hvordan du definerer dansk. Altså Harald ville måske mene, han talte dansk. Det ville han okay, tal med Harald om det. Præcis, tal med Harald. Ja. Men her omkring 900, altså fordi man kan jo sige, et af de vigtige ting, der er jo nogen, som kalder Jellingestenen for Danmarks dåbsattest, og det vil jo sige, den mejsler jo bogstaveligt talt i sten, at der er skabt en stat
eller en statsdannelse af en slags, som hedder Danmark. Danmark bliver nævnt ved første gang ved navn, og danerne, så vidt jeg ved, er vist også nok nævnt for første gang. Derudover bliver de også nævnt som kristne, så det er derfor, man siger dåbsattest og så videre. Og det går jeg ud fra nogle store strukturelle eller samfundsmæssige omvæltninger. Kommer de også til at betyde, at så kommer der styr på sproget? Altså så sender Harald Dur der sit sprogpoliti ud og giver dem en med hellebarden, hvis ikke de kan finde ud af at tale et ordentligt dansk. Altså stort set det, som man beder Dansk Sprognævn om at gøre i vores dag. Hvad siger du til det, Tobias? Altså Harald Blåtand vil jo nok sige nej. Kæmpe nej, og han vil jo, ligesom vi ikke kan forstå særlig meget af det, som Thomas lige læste højt, så vil han heller ikke forstå særlig meget af det, som vi nu taler sammen. Nej, okay. Så på den måde mislykkedes den mission i hvert fald med statsdannelsen Danmark. Okay. Men betyder det noget for et sprog, at der så kommer en statsdannelse? Altså betyder det alt andet lige, at sproget inden for den statsdannelse bliver ensrettet eller homogeniseret, eller hvad? Hvad siger du til det, Thomas? Det kan det i hvert fald. Altså det kommer jo an på, hvilken politik, der bliver ført, men for eksempel i Frankrig har der været sådan en meget stærk homogenisering oppefra, også for, altså som er gået ret hårdt ud over regionalsprog og dialekter, inklusiv altså breton, som er et helt, altså fuldstændig andet sprog, et keltisk sprog, som er blevet nærmest er tæt på at blive udryddet af statsmagten. Og i Danmark er der jo også sket det, men altså egentlig ikke så meget omkring Harald Blåtands tid, men de sidste 100 år har der jo været meget gennem skolegang og massemedier især, så det er lidt jeres skyld på DR blandt andet, ikke? Statsradiofonien, at dialekterne har det dårligt, fordi der kommer så meget fra København. Thomas, your people will talk to my people, vil jeg sige. Men nu nævnte Tobias jo lige før det her danske, sagde du, danske verbum æde, som man udtalte eta, som om det var svensk. Altså det lød sådan set bekymringsværdigt meget svensk. Ikke? Og så kunne jeg godt lige tænke mig at spille et lille klip med en bornholmer, som taler en meget tyk bornholmsk dialekt, og for at finde sådan en, er vi jo selvfølgelig nødt til at gå en lille smule tilbage i Statsradiofoniens arkiver, fordi dialekten på Bornholm er ligesom alle andre dialekter langsomt vigende, muligvis hurtigt vigende. Nu kan jeg høre en bornholmer fra 1948. Der er mange gamle kirkeklokker på Bornholm, og de har hver sin stemme, og de gamle kunne ikke bare kende dem fra hverandre, men de kunne også forstå, hvad de sa. Men for i tider var den store klokken i Clemens Kirke den bedste kirkeklokken på hele landet. Hun havde så aparte nætter en klong. Men de ringte så meget mindre, at de til sidst ringte ned i tu, og så skulle hun jo støves om. Hvad er bornholmsk? Er bornholmsk i virkeligheden en mere oprindelig form for dansk, end det, som bliver talt i resten af landet, eller hvad? Eller er bornholmsk sådan en reminiscens af et eller andet ur-skandinavisk sprog, eller hvad kan man sige om bornholmsk? Altså, det er jo bare en anden variant, og fordi den geografisk også har været afsondret, så har den fået lov til at have sin helt egen udvikling ret langt hen ad vejen, ikke? Men vil det være rimeligt at sige, at dansk har været en tur via svensk? Altså har danskerne talt svensk, før de langsomt blev mere danske, eller noget? Så vil man også kunne sige, at svenskerne har talt dansk i virkeligheden. Altså, vi kommer fra det samme udgangspunkt, og så måske især takket være de her statsdannelser, så får de lov til at køre meget forskellige spor derefter. Og Bornholm har jo så haft sådan lidt et mellemstykke sproghistorisk. Okay. Lad os så kigge på, hvordan det danske sprog så udvikler sig derfra, fra Harald Blåtands tid, og så de næste 400-500 år frem. Altså, Thomas Olander, hvor kommer vi til at hente den store del af vores sproglige inspirationer til det danske, som vi taler det næste halve årtusind i Danmark? Ja, det næste halve årtusind, og faktisk også, hvis man tager altså fra Harald Blåtands tid og frem til nutiden, så langt de største ord, de kommer fra tysk, og mere specifikt noget, vi kalder middelnedertysk, som er det tysk, der blev talt i det nordlige Tyskland. Og er det bare ren geografi? Er det, fordi vi tilfældigvis lige akkurat bor en smule tættere på Tyskland, end svenskerne eller nordmændene gjorde? Eller nej, for det er i virkeligheden, fordi der kom en ret stor indvandring fra det område, og så har vi haft Hanseforbundet, som havde en enorm politisk og økonomisk magt. Så Tyskland, det nordlige Tyskland, var en ret stor magtfaktor på det tidspunkt. Så det her handler også om handelspolitik. Det handler om prævalensen, altså hvor hyppigt vi handler med andre lande. Det handler det i virkeligheden om vores åbenhed over for andre lande, hvis vi skal have ord fra dem?
Ja, det kan man sige. Altså, man bliver jo nødt til at interagere med andre folk, og jo mere man interagerer med folk, der taler andre sprog, og jo mere man interagerer med dem, desto større bliver påvirkningen, og den kan så være gensidig, eller den kan komme, som i det her tilfælde, stort set kun den ene retning. Altså dansk er blevet nærmest tromlet over af middelnedertysk i den tidlige. Kan du nævne, hvilke ord vi i dag har, som vi har fra middelnedertysk, som du kalder det? Og som det jo altså også hedder. Som det også hedder, ja. Jeg har prøvet at lave en lille liste her over ord, som jeg føler er utrolig danske. Ja. Men altså, det er for eksempel frygt og lykke, og magt og kamp og krig og krudt. En borger, en fætter, en svoger, og sådan set også bange og dejlig og fin, og man kunne blive ved. Ja, okay. Dog og jo og straks, altså ord, som virkelig er danske. Altså Thomas, det er interessant ved de ord er jo, at der er ikke en eneste sjæl, som tænker, at det her er fremmed i det danske sprog. Det er simpelthen noget, som vi opfatter som modersmælk, hvor et modersmål er dejligt. Vi bliver helt varme om hjertet ved at sige de ord, som du taler om der, og som vi åbenbart har fra nedertysk. Eller sagde du højt nedertysk? Middelnedertysk. Altså, jeg synes lige, jeg vil spille en lille melodi for jer, og jeg gætter på, at I kender den, fordi det er jo den ældste danske folkemelodi, som vi overhovedet har, og det er, lyttere har jo hørt den i foreløbig 100 år, fordi vi har brugt sangen her som vores kendingsmelodi. Nu kan I høre den sunget af sopranen Malene Nordtop. Og på nudansk så gengives teksten typisk sådan her. Drømte mig en drøm i nat om silke og ærlig pæl. Og den er jo så god. Så jeg synes da lige, vi skal høre den igen. Drømte mig en drøm i nat om silke og ærlig pæl. Altså, Ruben Schachtenhaufen, det som vi lægger mærke til her, er det svenske rullende R i drømte, og så hedder det ordentligt drømte mik. Altså, hvad sker der? Er det sopranen, som giver den fuld gas med en personlig fortolkning? Eller hvad sker der her? Nej, det er formentlig sådan, det danske R har lyttet en gang, indtil vi fandt på at lave det her bagtunge R, som vi har i dag. Og det der, hvordan lyder et bagtunge er bare så? Ja, det er det, vi har i starten af rød og rose og rime og så videre. Og det er det, som gør det irriterende for andre landes borgere og forsøger at lære at sige rød grød med fløde. Eller i hvert fald englænder måske har svært ved det. Ja, i hvert fald hvis man kommer fra et sprog, som ikke har det her bagtunge er. Men hvor har vi det der bagtunge er fra? Altså, hvorfor er vi begyndt at bruge bagtunge her? Ja, der er en historie om, at det kom på mode på et tidspunkt. Jeg tror egentlig, det kan mine kolleger her bedre svare på. Hvad vil du sige til det, Tobias Mosbæk Søborg? Jamen, nogenlunde omkring 1600-1700-tallet, så bliver det sådan er det en lydudvikling, man har haft gennemført i Paris-området, så det er en helt naturlig lydudvikling, som der sker i alle mulige andre sprog. Men lige præcis den her udtale af R bliver også opfattet som lige pludselig et prestige kendetegn. Et prestigekendetegn? Ja, altså det kommer på mode i virkeligheden, at udtale sine R'er på den her måde. Og det vandrer sig op igennem Nordvesteuropa og lander også i dansk og har jo trumlet fuldstændig helt over, så vi ikke længere, altså nu har vi svært ved at udtale et tungespids R, det her ikke? Men hvis jeg skulle være snob, og skyd mig, hvis jeg nogensinde måtte falde i den fælde, ikke? Men hvis jeg skulle være snob, så vil jeg jo sige, at det svenske R, som jeg tror er et R, som ligger helt fremme i spidsen af munden, drømte mig en drøm i nat. Drøm. Altså det der er, synes jeg jo er meget, og nu siger jeg det så, smukkere end rød med fløde på. Ja. Så, og du siger, at det der, altså bagtunge er i virkeligheden noget, man snobbede med, fordi man fik det fra fransk. Ja, præcis. Og de fleste vil jo også i dag nok mene, at fransk lyder relativt elegant og smukt. Det hører man i hvert fald mange folk tale om, ikke? Ja. Så det har været den samme hvad kan man sige, holdning til den sproglige del, som har kørt igennem der. Og så
i et sprog som dansk, så kan det godt være, at det har haft lidt uheldige konsekvenser, men det har vi nu levet med i et par hundrede år. Men der var jo en, som forsøgte at fortælle offentligheden, hvordan danskere, og især den danske elite, altså behandlede de forskellige sprog, som de kunne. Ikke? Og det var den danske digter Christian Wilster, som i 1827 skrev et hyldestdigt til skuespilforfatteren Ludvig Holberg, hvor han forsøgte at gøre rede for, hvad der skete før Ludvig Holberg begyndte at skrive sine dramaer, sine komedier på dansk. Der skrev Christian Wilster nemlig om Ludvig Holbergs geni sådan her. Før var der knap skreven på dansk en bog, som ret kunne hjerterne hue. Kun eventyr brugbart i kakkelovns krog kunne vise til spinderskens stue. Hver mand, som med kløgt gik i lærdom til bund, latin på papiret kun malte, med fruerne fransk, med tysk sin hund, og med dansk sin tjener han talte. Altså, har han fat i noget, Christian Wilster her? Var det sådan en lavdeling af, hvordan vi brugte forskellige fremmedsprog? Hvad siger du til det, Thomas? Jamen, det er der ret gode, ret tydelige tegn på, at det har været sådan dengang, altså sådan før dansk ligesom fik sådan en genopstandelse, eller hvad man skal sige. Det blev mere prestigefyldt at tale dansk på et tidspunkt sådan nok hen imod 1700-tallet, altså især med Holberg. Før det var det mindre prestigefyldt, og man talte man talte fransk netop, når det skulle være rigtig fint, ikke? Og tysk med sine tjenestefolk og så videre. Okay. Og nu spørgsmål fra lytterne. Vi er godt i gang med en slags sproglig arkæologi i dagens udgave af P1 Sprogmagasin, hvor vi løfter fortidens muld op for at finde kimen til det danske, som vi går og taler til daglig. Og min arkæologiske dybdegravergruppe med skål, ske og spade og siger består af Thomas Ulander, professor i indoeuropæisk ved Københavns Universitet og forfatter til bogen Dansk fra nutiden til stenalderen, og så består det også af Tobias Mosbæk Søborg, postdoc og Ph.D. ved Københavns Universitet. Det er også fra Institut for Nordiske Studier og Sprogvidenskab, og er Ruben Schachtenhaufen, fonetiker, forsker og underviser i dansk udtale ved føromtalte Københavns Universitet. Mit navn er Adrian Hughes. Jeg er ikke fra Københavns Universitet. Altså, som det fremgik af vores jingle, så napper vi jo et par lytterspørgsmål her i midten af programmet, og det første kommer fra Michael Østers, stavet med Z, fra Vium, nord for København. Han skriver, jeg er en ung knøs på 55, som kæmper en uretfærdig kamp mod min kæreste og hendes forældre. Mine sammenbragte familiemedlemmer stammer fra Kongens Lyngby, den ældste er fra Søllerød, og jeg har i snart 10 år haft en godmodig kamp om udtalen af rensdyr versus rensdyr, eller renseri versus renseri, eller karensdag versus karensdag, tror jeg. Det er mine udtaler her, ikke? Eller bud på udtaler, vil jeg sige. Er der lokale eller regionale forskelle på udtalen, eller skiller det for eksempel ved omkring 1970'erne? Min kæreste er 5 år ældre end mig, det betyder så, at hun er cirka 60 år gammel, og mine svigerforældre er godt 83 og 89 år gamle. Hvad siger du til det, Ruben Schachtenhaufen? Ja, det lyder meget fornuftigt med, at der går en aldersgrænse lige der omkring de 50-55 år. Jeg nærmer mig selv de 50, og jeg kan følge med vores lytter her. Jeg har ikke den her forskel, som faktisk kan være svær at høre, hvis man ikke har den her forskel. Jeg skal prøve at overdrive det lidt, det forskellen, som ældre mennesker har på kræft og kraft. For mig bliver det begge dele bare til kraft. Og vi kan faktisk trække en tråd tilbage til det her bagtunge er, som vi fik ind for et par hundrede år siden i sproget, som har den effekt, at vi begyndte at gå fra et fortunge er til et bagtunge er, så alle de vokaler, der følger efter det her bagtunge er, fordi vi udtaler æret med bagtungen, så gør det vokalerne mere åbne og bagtungeagtige. Stille og roligt, en efter en, op igennem århundrederne, kan vi se derfra, at vores vokaler, der står efter et R, de bliver mere åbne, så det hedder øde, men røde, så vokalen bliver mere åben, når det står efter et R. Og det er også, og det har ramt mange forskellige vokaler gennem tiden, og de fleste har vi accepteret, fordi det er så lang tid tilbage, at vi ikke kan huske det. Det her er en af de nyere, som rammer lige præcis den her æ-lyd, når den står mellem visse konsonanter. Efter et R og foran visse andre konsonanter, så bliver den mere åben og nærmer sig vores a-lyd. Okay, men det overordnede budskab her, det er ligesom Mette Frederiksen, lev med det.
Lev med det, ja. Okay, fair nok. Så har vi en mail fra Emma, som har taget undervisning i sprogskolen for at lære dansk som andetsprog for et par år siden. Og hun skriver, at dengang fik vi at vide, at en af de ting, som skiller dansk ud fra de fleste andre sprog, og som er med til at gøre udtalelsen så vanskelig at lære, er et fænomen ved navnet stød, altså selve stødet som fænomen, hvor man kortvarigt holder vejret forskellige steder i ord og sætninger. Vi fik også at vide, at der ikke findes nogen regler for, hvornår stød forekommer, og at man altså bare måtte have det på fornemmelsen. Jeg prøver at lytte omkring mig og bruge det, jeg hører, men jeg har også fået indtryk af, at dialekt spiller en rolle. Jeg får at vide, at jeg for eksempel lyder københavnsk, hvilket skulle hænge sammen med min brug af stød. Findes der regler om stød, som man kan støtte sig til, skriver altså Emma. Tager du den, Ruben Schachtenhausen? Ja, her har jeg godt nyt og dårligt nyt. Nå, okay. Jeg tænker, vi kan starte med de dårlige nyheder. Det er, at ja, der er regler for det, men det er meget, meget svært. Og vi kan måske også trække en tråd her tilbage til de her udtaleregler, som vi har snakket om, at sprog de udvikler sig efter nogle bestemte regler eller tendenser, hvor stødet var noget, der opstod måske for taget mellem 700 og 900 år siden i dansk. For dem, der ikke helt er klar over, hvad stød er, så er det altså det, vi har i midten, hvis jeg siger et ord som bil. Nu overdriver det lidt. Som om du var fra Slagelse. Bare for at høre, det er det, der er forskellen på, hvis jeg siger bønner og bønder. Men bare så jeg også forstår det, er det, som gør forskel på, om vi taler om en hund eller hund? Ja, lige præcis. Eller et mor eller mor? Ja, så der er stød i mor og hund. Ja, så det er godt og vel betydningsbærende, kan man roligt sige. Man kan slippe grueligt galt afsted ved at have stød det forkerte sted. Ja, jeg vil sige knap betydningsbærende. Vi har netop de her eksempler med mor og mor. Men vi løber hurtigt tør for gode eksempler på, at det skulle være betydningsadskillende. Så du tror, folk som regel godt forstår det, selvom man ikke er i stand til at administrere sin stød rigtigt? Ja, jeg kan fortælle min personlige historie, at jeg kommer fra Bornholm, hvor jeg voksede op uden det her stød, og det var noget, jeg skulle lære, da jeg startede på universitetet som en 25-årig cirka. Så jeg har klaret mig fint hele livet, og det er der mange talere på Bornholm og Fyn og så videre, som klarer sig fint uden det her stød. Så man kan sige, det er ikke fordi, det er så vigtigt at kunne udtale det her stød i forhold til at blive forstået, men måske mere for at markere, om du er fra, hvilken del af landet du er fra. For vi udtaler, som lytteren også siger, så er der forskel på, hvordan vi udtaler det. Der er dialektale forskel på, hvordan man udtaler det, og hvilke ord, der har det her stød. Så vi kan for eksempel sige på jysk, eller sådan ord som, om du siger hud eller hud, i København og omegn, der vil man sige hud med stød, men i Jylland vil man sige hud. Men vi vil forstå det. Det uden. Vi har et spørgsmål til, som handler om stød. Det er Sus Haug, som skriver til os fra Charlottenlund nord fra København. Hun bemærker, at man kan tage parti for noget, og så er man partisk udtalt med tryk, eller partisk udtalt med tryk på tisk. Man kan også være partisk, og så er det med tryk på, og det gjorde jeg så ikke, udtalt med tryk på både og tisk, så bliver det upartisk. Men nu hører jeg oftere og oftere, at det udtales upartisk med tryk på par, og det skurrer i mine ører, og jeg undrer mig over, hvordan den udtale kan være kommet ind i sproget. Har Imund en forklaring? Det er jo lige præcis den slags kastanjer, du lever af at rage ud af ilden, Ruben Schachtenhausen. Ja, det er der en rigtig god forklaring på, og det vi kan sådan set kalde det statistik og sandsynlighed. Okay. Hvis man kigger på den her isk-endelse, den har vi i rigtig mange ord i dansk. Det er sådan en endelse, vi kan putte på et andet ord for at lave det til et adjektiv eller et tillægsord. Og det gør vi ofte, og vi har cirka 1500 den slags ord i dansk. Og det er karakteristisk for alle de her ord, at det netop er den her endelse isk, den er ubetonet, så vi kan tage biologi og biologisk. Og det har netop den her effekt. Og så er isk i den sammenhæng bare et halehæng, som kommer med. Ja, det kan man kalde det, for at vise, at nu er det altså en anden ordklasse. Og der sker netop det med udtalen, når du siger biologi, og så putter det der isk på, så bliver det til biologisk. Det ændrer trykket til en anden stavelse. Det er sådan, det opfører sig i alle de 1500 ord, undtagen lige præcis det ord partisk.
Så det er altså en undtagelse til en generel regel, vi har for, hvordan den her endelse skal opføre sig i sproget. Og det kræver simpelthen, at man har hørt den mange gange og ved, hvordan den bruges. Det kræver lige præcis, at det er der nogen, der har fortalt dig, at det her har vi altså en undtagelse. Så hvis det er et ord, du møder på skrift eller et eller andet, så har du et rigtig godt bud der at sige, det må nok hedde partisk. Ja, men i virkeligheden, hvis man skal være korrekt, eller i det omfang, der er noget, der hedder korrekt, men de fleste mennesker vil sige partisk. Det vil de fleste nok stadig, ja. Okay, det er sådan der. Du kan sende dit spørgsmål til klogpåsprog@dr.dk. Nu har vi jo hele programmet talt om sprog, som ligger længe før vi begynder at nedfælde noget på hverken papir eller sten, eller på smykker eller mønter, eller kamme, eller hvad det nu ellers kunne være. Ikke? Og det får mig til at spørge om, altså, hvordan finder man overhovedet ud af, altså hvad folk har gået og sagt? Altså den tekst, som du læste op af, Thomas, på indoeuropæisk, altså hvordan har du det sprog, når det ikke har været nedfældet nogen steder? Der er det jo sådan, at vi som sproghistorikere gerne vil vi prøver at komme så langt tilbage i tiden, som vi kan. Så derfor starter vi med de ældste dokumenterede sprogtrin og de ældste dokumenterede sprog. Så for eksempel moderne dansk vil vi ikke røre med en ildtang egentlig til at rekonstruere urindoeuropæisk, fordi vi har ældre sprogtrin, ældre trin af dansk, som er meget mere interessante. For eksempel vikingetidsdansk eller tilbage til guldhornene. Ja. Men så har vi sprog som græsk og latin og sanskrit, som er skrevet ned, og hittittisk, sprog, der er skrevet ned for tusindvis af år siden. Så de er meget tættere på det her ursprog, som vi prøver at rekonstruere urindoeuropæisk. Så der kommer vi sådan allerede et par tusind år, måske næsten 4.000 år tættere på, end hvis vi brugte moderne dansk. Det der hittittisk, er det sådan noget, der er skrevet med kileskrift på små lertavler eller sådan noget? Ja, det er det lige præcis, ja. Og det er faktisk det Men hvordan lurer man, altså kileskrift, altså vidt jeg husker bare et hjørne af en tavle, som man sådan presser ned i en lertavle, og så kan der være trekanter, som er i den ene retning, og trekanter, som er i en anden retning. Groft sagt, ja. Og så er det bare kombinationer af de forskellige måder, man kan trykke ned i leret på med den her stylus, en slags primitiv pind, kan man godt kalde det. Og hvordan kan man udlede udtalen af det? Det er der en lang baggrund for. Det var jo en måde man at skrive på, som det er den første måde, mennesker har skrevet på, ikke? Altså den første skrift, der blev opfundet blandt dem sammen. Det ser virkelig mærkeligt ud. Det ligner jo simpelthen en printplade eller sådan noget. Den stil. Det ser fuldstændig binært ud. Præcis, ja. Det er frygteligt. Men så gik det ud af brug, og så har man jo måttet lære at forstå og læse det igen. Og det er der en lang baggrund for, hvorfor man kan gøre. Blandt andet fordi, at vi har for eksempel senere sprog belagt, eller vi kender moderne sprog, som for eksempel arabisk og hebraisk, som er beslægtet med akkadisk, som kileskriften blev brugt til at skrive med. Og kileskriften var en meget moderne ting på et tidspunkt, og til en teknologi, som andre folk også gerne vil bruge, og derfor også blandt andet de her hittitter, som overtog det, og de er så tilfældigvis beslægtet med os sprogligt set. Og det gør, at lige præcis hittittisk er det tidligste attesterede, nedskrevne sprog, som vi er beslægtet. Så bare så jeg ser det for mig, i virkeligheden handler det om, at hvis man får undersøgt det olddanske, eller det danske, som bliver talt mange tusind år før tidligere, så forsøger man at gå ud i andre sprog, som ligger parallelt med det ved siden af, og se, om man kan analogt slutte fra det ene sprog over til det andet sprog, og finde ud af, hvordan de... Præcis, ja. Men vi sammenligner, fordi at vi kan se, at det mest sandsynlige scenarie er, at de alle sammen nedstammer fra et og samme sprogtrin, ikke? Ja. Okay. Jamen altså, the mind boggles, vil jeg sige. Det er en meget stejl indlæringskurve i dag. Altså, nu stiller jeg så et spørgsmål. I må meget undskylde. Det kan godt være, at I vil sige til mig nu, Adrian, det burde du simpelthen have sat en hel udsendelse af til, eller muligvis et helt år af Klog på Sprog af til. Men det kan man også sige, at vi har sådan set. Altså, fordi jeg vil gerne spørge jer, altså, hvad siger det om et sprog? Hvilke ord, der indgår i det sprog? Altså, hvad siger folk om sig selv med det sprog, de taler? Vil du give et bud på det, Thomas Ullander? Ja, altså det siger jo, hvis vi ser på ordforrådet i hvert fald, så siger det jo noget om den kultur, der ligger bag. At for eksempel, hvis vi går tilbage i tid, så er vi folk, der taler et sprog, hvor ordet jul findes, formentlig have kendt til jul. Og nu taler du om det runde jul, og ikke og den, den højtid, vi er på vej ind i. Præcis, jul med H. Ja, netop. At, det siger jo noget, at hvis der er ord for et eller andet fænomen i et sprog, så må det betyde, at dem, der har talt det sprog, kender til det fænomen. Man kan også have drager, så det er jo ikke sådan, at vi har drager, men vi taler om drager, og derfor har vi ordet drage på dansk. Ja.
Okay. Så sproget fortæller om det pågældende folks teknologiske udvikling i hvert fald. Ikke? Det gør det i hvert fald, ja. Fortæller det også noget om, hvordan de har organiseret sig, eller hvilken former for statsdannelse de har, eller deres, hvad kunne det kunne sådan set være deres menu, hvad de spiser, eller deres religion, eller hvad fortæller det ellers om? Hvad vil du sige om det, Tobias? Jamen det gør det jo helt klart. Altså, vi har jo de termer, som vi har brug for, og det gælder selvfølgelig også vores statsdannelse. Altså, det er jo ret sigende for eksempel, at ombudsmand er noget, der er blevet lånt ind i andre sprog i dag. Men vi altså også, fra dansk, faktisk? Fra dansk, præcis, ja. Okay. Så der var vi simpelthen først med noget? Der var vi simpelthen først med en form for statsdannelsesteknologi, eller ja. Det synes jeg, vi skal give os et lille klap på skulderen for, ikke? Og vi kan på samme måde også godt se, hvad det er for en struktur og samfund, folk har haft på tidligere stadier også. Altså hvis vi kan rekonstruere et ord for en konge, for eksempel, så siger det også noget om den samfundsindretning, som der har været på et tidspunkt, vi kan rekonstruere os tilbage til. Men hvad siger du til det, Ruben? Jamen, vi kan også kigge lidt på moderne sprog og se, hvordan det egentlig siger noget om vores værdier, eller det kan give os en idé om, hvilke værdier vi egentlig har. For hvis man kigger på moderne dansk og sammenligner med for eksempel svensk og norsk, så er vi meget glade for at låne fremmedord ind, engelsk ord eller andre franske, italienske, japanske udtryk osv. Låne dem ind i sproget og er lidt stolte af at beherske de her fremmedord, mens man i Sverige og Norge er mere tilbøjelig til at finde på nogle hjemlige ord som erstatninger for de her. Og det kan egentlig afspejle nogle holdninger til, hvordan vi ser på andre sprog. Altså, at vi er orienteret. Det, du taler om det er sådan set en mentalitet. En mentalitet, ja, at det afspejler måske, at vi er mere orienteret mod Europa og andre lande, i stedet for at lukke os ind mod os selv, hvilket jo for eksempel kan ses i, at vi er hurtigere til en Sverige og Norge til at melde os ind i EU og NATO og den slags. Okay. Thomas, nu nævnte du jo den franske sprogpolitik, hvor de er slået meget hårdt ned, og så nævnte du på den bretonske og det sagde du var et helt særligt sprog er det i Bretagne, de taler det? I Bretagne, ja. Ja, okay. Ja. Så der er de simpelthen slået et helt sprog ned med skovle, eller hvad? Altså, der er stadigvæk folk, der taler det, men det er truet. Der er ikke mange, der taler det. Det er især de ældre mennesker, der taler det. Og det er sjovt, altså, det er et virkelig interessant sprog, fordi det er beslægtet ikke med de sprog, der bliver talt på kontinentet i vore dage. Altså, det er beslægtet med fransk, men meget, meget langt ude. Det er meget nærmere beslægtet med walisisk og lidt længere ude med irsk og skotsk-gælisk. Fordi nu nævner du så walisisk, og min far er tilfældigvis walisisk, født 1928, ikke? Stadigvæk nulevende, nogle minutter endnu. Vi får se. Men han fik jo simpelthen at vide, da han kom i skole første gang, at han måtte ikke tale walisisk. Altså den britiske stat, Storbritannien, slog hårdt ned på disse her minoritetssprog, de havde inden for statsdannelsen. Og min far fik ikke lov til at tale et ord walisisk i den folkeskole, han gik i. Det eneste, han kunne på engelsk, som jo så var det sprog, han skulle tale, når han kom i skole, det var fadervor. Så uanset hvad de henvendte sig til, til ham med, hvilken som helst anbelang, læse op, hvad der står på tavlen, eller sætte dig ned på en stol, eller tage din skoletaske med dig, når du går, eller sådan noget den stil, så reciterede han bare fadervor. Det var hans første skoleerfaring. Ikke? Det er klart, han kom jo hurtigt efter det. Men i Wales har man jo faktisk været i stand til at genrejse sproget, ved for eksempel at have en BBC-kanal, som udelukkende taler walisisk, både på fjernsyn og på radio, og de har jo også deres eget parlament, hvor man kan forhandle om love og indflydelse på walisisk osv. Har der ikke været nogen som helst bevægelse i Frankrig i samme retning? Altså at genrejse nogle af disse regionale sprog? Det ved jeg faktisk ikke rigtig noget om. Men altså det vil jeg tro, der er, eller lige nu er der i hvert fald. Jeg ved ikke, om du ved noget om det, Tobias? Altså der er bevægelser nu, men det er kommet langt senere, end det for eksempel er i Wales. Og det har igen noget at gøre med præcis, hvad er det for en statsmagt, vi har med at gøre. Frankrig har været hårdere i forhold til at slå ned på regionalsprog, og i længere tid, end man har for eksempel i Storbritannien. Men har I for eksempel noget indtryk af, hvor dygtige islændingene har været til at få islandske ord for udenlandske begreber? Altså jeg har indtryk af, at en computer hedder noget helt særligt på islandsk. Her ville det klemmer, hvis jeg kunne huske, hvad det hedder på islandsk. Det kan jeg så ikke. Men Tölva. Hvad? Tölva, tror jeg det. Tölva, ja. Okay. Og hvad er afledt af det ordet for at tælle. Nå, okay. Men hvor succesrig er de i Island med at finde på islandske ord? De er ekstremt gode og kreative til at finde på nye termer ud fra det. Altså, nu taler vi om arveord, og ud fra de arveord, som de har, altså de ord, som de har haft i sproget i lang tid, hvor vi måske lidt mere dovent, eller åbent indtager ord fra andre sprog. Ja. Okay.
Her til sidst så slår vi lige et slag for, at det er den her tid på året, hvor det er sammen med Dansk Sprognævn kårer årets ord. Fredag den 12. december så sender Klog på Sprog fra Allerød Gymnasium og finder sammen med og foran også eleverne ud af, hvad der skal huskes som årets ord. Og her i studiet vil jeg også lige slå gækken løs. Altså, har I bud på ord, som bliver hængende i hjernebarken, når vi på et tidspunkt vinker farvel til 2025? Hvad vil du sige til det, Ruben Schachtenhaufen? Jamen, jeg har kigget på nogle af de her lister over nye ord i sproget og valgt ordet en følepølse. en følepølse? En følepølse, som er et lidt sødt ord for en person, der måske føler lidt for meget. Nå, okay, det er en person. Fedt, okay, ja. Fabelagtigt. Tobias Mosbæk Søborg? Jamen, jeg har valgt ordet manusfære, og jeg ved ikke, om det er opstået i 2025 sådan i den dansk kontekst, men altså, det er jo selvfølgelig sådan halvlånt ind fra engelsk. Og hvad betyder det? Det betegner de her online fællesskaber, som har udviklet sig på sociale medier især, som primært henvender sig udelukkende til mænd, og primært for eksempel udgyder misogyne ting. Okay, så lidt en toksisk maskulinitet med våben og ikke særlig mange rettigheder til kvinder osv., eller noget i den retning? Noget i den retning. Okay. Thomas Olander, har du et bud på årets ord? Altså, jeg har tænkt, at det kunne være low-key, og det har jeg måske tænkt, fordi jeg har børn i teenagealderen, som... Ja, mine børn bruger low-key i stort set alle de sætninger, de siger. De har low-key svært ved at sige en sætning uden at bruge ordet. Maløst. Jamen, vi tager det med i realitetsforhandlingerne på Allerød Gymnasium, og I, kære lyttere, kan jo indsende jeres bud på, hvad I synes har tegnet året på en markant måde til enten Dansk Sprognævn, de har en hjemmeside, dsn.dk, eller I kan også sende den på mail her til os, klogpåsprog@dr.dk. Og med det er vi så småt nået frem til den skinbarlige nutid, og det betyder også, at det lige om lidt er radioavistid, som sikkert vil kaste om sig med meget nutidige begreber som valgtilforordnede, stemmeret, konstitueringer, partiskift og øvrige rævestreger. Jeg siger tak til vores gæster, der har taget os mange tusind år bagud og mange tusind kilometer væk, bare for at lande her i studiet igen. De er Thomas Olander, professor i indoeuropæisk ved Københavns Universitet og forfatter til bogen Dansk fra nutiden til stenalderen. Siger jeg også tak til Tobias Mosbæk Søborg, sprogforsker ved Københavns Universitets Institut for Nordiske Studier og Sprogvidenskab, og til Ruben Schachtenhaufen, fonetiker, forsker og underviser i dansk udtale, også fra Københavns Universitet. Programmet i dag er blevet gravet op af Thomas Holmby Hansen, der også stod for teknikken. Mit navn er Adrian Hughes. Jeg er meget let at gøre glad, for eksempel ved, at I skriver ind til Klog på Sprog med gode spørgsmål eller lige så gode forslag til årets ord. Mailadressen er som vanligt klogpåsprog@dr.dk. Vi høres ved i næste uge op til Middagsradiovisen.